Det er jo. Hej og velkommen til Uno igen, og jeg spiller sammen med Svarts over gamer ting, noget hvad han nu vil kaldes for i dag. Og jeg har så nogle tekniske unlock. Godt, og så start. Og så skulle der så komme nogle spillere ind nu, fordi jeg har lige unlocket, det betyder at der kommer en spiller ind nu. Spiller over hele verden, og Emil og mig, vi samarbejder for det her. Og det er ikke. Nej, hvorfor gør den det der hele tiden? Vent lidt, jeg hopper lige ud igen. Okay. Quit. Det er nytter ikke, når vi skal. Jamen, jeg ved, jeg kan. Two players, og så... create, har jeg så sat den til. Vælger du play Uno eller online play? Online play. Okay. Enter. Og så prøver jeg lige at få invite. Okay, unlock det, fordi der ikke er nogen, som spiller det her spil. Nå, det er fordi ingen gider at bruge fucking 10 euro på Uno. Det synes jeg faktisk er ærligt, fordi jeg kan godt lide Uno, det må jeg så indrømme. Så... jeg synes, det er sjovt. Unlock lobby. Jeg vidste hørt, at 10 euro, ikke? Og det er nogenlunde, hvad det er, sådan Uno koster. Ikke på Steam, men sådan i virkeligheden for et rigtigt spil Uno. Ja, jamen det er fuldstændig åndssvagt. Det skulle bare være en gratis spil, altså, eller koste 3 euro eller så vil jeg faktisk sige, at det er bedre end, den anden version, fordi altså, her, så kan du jo, så mister du ikke kortene. Det er rigtigt. Jamen, jeg synes Uno, fordi jeg har altid spillet Uno sammen med mine forældre, og spillet sammen med kammerater og sådan, så det er altid noget, som der har siddet inde i mig rigtig, rigtig længe. Men jeg har bare aldrig kunne spille det med andre, efter jeg er blevet voksen. Så jeg kan godt lide at spille det på computer. Det er åbenbart det er meget, meget populært på Facebook. Nå, ja, det har jeg hørt. Facebook er det meget populært. Okay, og du sætter ligger den ned. Okay, tak. Lægger på den der, tak. Nej! Fuck! Kasper! Nej! Hvor fanden da? Oh shit. Det går ikke så godt for os lige nu. Okay, prøv at se her. Du har 4 gange. Jeg har 4 gange. Godt, brug 4 gange. Lad os fuck nogen op. Skulle vi ikke? Jo, hvis du bruger dem 4 gange nu, så kan jeg... han også har en 4 gange. Lad os bare sige, han har en. Okay, og det bliver så... grøn, fordi vi har begge 2 grøn. Nej, det gør jeg. Hvorfor kom den over til dig? Fordi at hvis det er sådan, at jeg har det samme kort, så kan jeg sådan hurtigt... Nå, det skulle du ikke gøre. Hvis han havde en, så kunne vi jo lægge den ned. Nu kan lige spille din kort. Jeg sagde jo ikke. Nej, nu har jeg 1 kort mindre, jeg skal af med. Den er genial. Jesus Christ. Det er den, man skal altid vende til sidst i spillet. Det er reglen. Kaspers regler. Hey. Jeg er professionel Uno-spiller, husk det. Ja, jeg er glad for, at du har givet mig lov til at få den her mulighed om at spille med dig. Jo, tak. Jeg er også meget glad for at spille med mig selv. Det lød meget, meget ulækkert. Og, ja. Bare sige, spil Uno med mig selv. Jeg spiller Uno med mig selv, nemlig. Det gør jeg altid. I små i chokolade. Hvad? Hvad siger du, Kasper? Det er det, der sker, når man drikker for meget små krog. Okay, hvis jeg springer ham over, så er det din tur, for du har en rød, godt nok. Boom. Så skal jeg skifte den over til gul. Ja. Det kan jeg så ikke nu. Nej, så så gør jeg det. Boom. Godt. Nej! Du nåede ikke den på. Vel gul. Det var gul, jeg skulle have, men jeg kom til at trykke på den. Jeg tænkte, den må jeg lige trykke på, fordi det virkede positivt. Det var det så ikke. Nej, rød er en negativ farve, Kasper. Ja, vel. Sådan der. Okay. Så valgte den her 4 kort. Okay. Sådan en etter. Du kan lægge en etter. Nej, det er din tur. Du skal vælge 4 kortet.
og så skal du vælge blå eller gul. Blå. Okay. Kom så. Godt. Sådan der, vi kan gøre det. Og så dreje okay. den hen til ham igen. Ja, god idé. Og så hvis han... Godt. Jeg nåede lige at putte ind med det her. Uno! Uno, tryk på Uno! Nå, okay. Jeg fik ikke Uno-knappen, jeg nåede det ikke. Oh, det var da godt, der ikke var nogen, som der sagde noget. Put den der roterer rundt. Åh, oh, shit, det er... Jeg ved ikke, hvorfor jeg trykker. Yay. Nu har du to. Okay. Jeg har... Bare rolig. Jeg er den næste Uno-vinder, Kasper. Du kan stole på mig. Åh, oh, fuck. Åh, oh, fuck. Ej... Play. Nu blå farve. Kom så. Grøn, godt. Det var da positivt. Ja. Grøn er en positiv farve. Uno! Uno er jo. Ja. Som de siger, det værste du kan gøre i krig, det er ikke at sige Uno. Det var også det Hitler sagde. Oh no! Var det ikke derfor? Nej! Begik han ikke selvmord, fordi at det var, at han, hvad hedder nu? Tak på Uno. At han glemte at sige Uno. Jo. Uno. Jo. Oh no. Uno. Jeg kunne ikke lægge nogen gul ned. Det er ligeglad. Jeg er ligeglad, til stille. Hvor fanden da? Hvorfor tager du to kort op i? Fordi den bliver en masse kort op i, til du får en, du kan lægge. Okay, det havde jeg ellers slået fra. Nå. Åndssvage computer, Uno. Og jeg det er jo lige, wow, han fik mange kort lige der. Jeg håber, det sker for mig. Nej. Kasper, hjælp. Jeg hader det der. Sådan en kun en ned. Godt. Hvad vil du gøre? Jeg sagde til dig, at du skulle ikke tog ned. Play. Yay. Den er så irriterende, den der. Jeg troede virkelig, jeg havde slået den fra. Den ødelægger næsten hele spillet, fordi du kan være nede på en, og så kan du bare sådan tabe virkelig stort på grund af den ene sådan spilfunktion. Ja, det er pisirriterende. Det gjorde jeg i singleplayer på en tidspunkt, hvor jeg nåede at tage 20 kort op. Spørg mig ikke, hvordan jeg kunne tage 20 kort op, uden at få en eneste. Det er det så. De er alle sammen blå. Det var præcis derfor. Kasper, det var sikkert derfor. Du er ved med at trække det samme fra kort. Det samme 3. Sådan, shit. Du får mange blå nu. Det er lort. Det eneste positive ved det her, det er, at man får mange point ud af at blive ved med det her. Ja. Men det kræver så, at man vinder. Yes. Kasper, kom så. Spring mig over. Ja, Uno. Godt. Nej, hvad? Hvorfor sprang den ikke mig over? Men, hvad? Du skulle springe mig over, den. Du sprang ham over, så skulle du springe mig. Gjorde det, Kasper. Vi gjorde det. Godt gået, Kasper. Vi fik så mange point. Lige og vi skal op på 300, Kasper. Og du har sat nogle belortede regler. Kasper, hvad er chancen for, at vi kommer... For fuck's sake! Hvad er chancen for, at vi vinder det her i dat? Altså, vi kommer op på 9 minutter. Hold kæft, det er... Jamen, altså, jeg elsker Uno, altså. Jamen, så tænk på, hvis man havde 4 venner. Altså, dig, mig, Anders, og så... en anden en, Emil eller andet. Og så spillede vi sammen. Det kunne være så fedt, hvor vi bare banker hinanden. jeg tror i hvert fald, hvis det er sådan, du har en fjende eller har en ven, som du sådan gerne vil være fjender med, så kan du bare sige, kan vi blive Uno? Vi skal spille Uno. Vil du være med til at spille et Uno? Det er et rigtig godt spil for venskab. Jeg kan springe en over, så... Spring en over. Skynd dig at springe en over. Du må bare ikke tage nogle gule. Okay. Du skal bruge blå hele tiden. Sådan der. Eller, blå. Ja, sådan der. Oh shit.
Og gul, for fanden. Jeg vinder den. Og blå. Gul, ja, for ja. Fanden. Jeg er gul. Ja, godt, godt. Uno. Uno, jeg møder sidste. Uno. Kom nu sidste, kan du ikke proppe den sidste ned? Nej. Jeg skal lave den om. Lav den om, brug din farvekort. Blå. Blå. Nu får vi at tage den. Kom så, kom. Vi kan få rigtig mange point nu. Nej. Nej. Dobbeltkort. Tag to kort. Godt. Kasper, vi vandt. Yes. Hvordan? Hvad er chancen? Hvad er din far? Hun er tom. Hvordan kan jeg få spørgsmål? Det er jo næsten det dobbelte. Det var det over det dobbelte, Kasper. For fanden. Hvad er chancen? Hvad er chancen for det? Fuck. Vi var så tæt på, Kasper. Hvor det godt. Du laver en highlight-video af, hvor vi bare spiller Uno. Ja. Så en tur igen. Så springer over. Det er mig? Okay, ja, jeg er klar. Ej, tag ikke. Ej, for fanden. Kasper, nej, hvorfor kører det? Det ved jeg ikke, fordi jeg sagde, at du skulle. Nej, jeg sad bare her med min griner, og så nej, okay. Kan du lige cirka tage den der? Ja, ja. Hey. Læg den. Godt. Oh shit. Gul. Gul, ja. 3 og... Det overrasker mig. Altså, det er den eneste måde, sådan han kunne... Altså, hvis han ikke havde haft en slags kort, så ville han ikke... Han ville ikke kunne lægge så noget ned. Vundet. Nej. Altså så, wow. Det er simpelthen, wow. What the fuck? Altså, holy shit. Hvad er sjovt. I hate my life. Fuck, det er lort. Det er du så ikke Uno. Åh, gudskelov. Det er noget, jeg også lige tryk på, jeg ved så ikke, hvem det var, som så noget. Ha, det er godt, Kasper. Så længe vi bare tager dem i ikke at sige Uno. Åh, oh, der er en, som er kommet. Der er to, som er kommet med. Hvad fanden? Oh shit. Kasper, kom så. Vi kan vinde. Vi skal vinde. Det er to Black. Andre spillere. Vi... Det er pinligt. Kasper, lad være med at dø. Kasper. Ja. Jeg er stadig. Ja, jeg er stadig. Kom nu for helvede. Jeg har gået over 5 sekunder. Kom nu, læg ned. Læg nu ned for helvede. Kan man ikke sige et eller andet i spillet eller andet lort? Kan der ikke være voice chat? Bare give sur smiley og helse. Læg nu ned for helvede! Øj, for fanden er det her jo... Vent, er de onde? Er det her... Er jamen, det her... der burde gå 5 sekunder, så putte den bare... Kasper... Du hostede lige godt. Det kan være, du er død. Hvad er det, det blev en ej, ikke? Okay, nu kom der en robot ind i stedet for. Det gør det garanteret også derovre. Kasper, det kan være det her, det er helvede. Det kan være helvede, det er at sidde og spille Uno, mens der ikke er nogen, der kan blive kørt. Nu går du robotten er kokset. Hvor fanden da? Nå, hej og velkommen tilbage. Vi måtte stoppe den anden Uno-ting, fordi at den koksede fuldstændig. Så vi har taget en ny en, hvor det kun er 200 og ændret på reglerne. Så... Nu burde vi kunne det. Simpelthen ja. Imponerende, mand. Og selvfølgelig har jeg intet, som jeg kan bruge. Hey Kasper, ligger du egentlig et link nede i beskrivelsen til, hvor man kan købe Uno? Nej, det har jeg så ikke, men det håber jeg selvfølgelig på, folk, fordi Uno kan man købe på Steam, verdens bedste sted. Ja, ja. Og I kan købe verdens bedste spil på verden. Ja. Bedste sted. Jeg må så sige, jeg synes ikke Uno er så slemt, men jeg synes den ikke er så god på computer, som jeg havde håbet. Jeg tror faktisk, der ville have været lidt flere valgmuligheder. Som men jeg synes det er en fin nok spil, altså. Jeg kan godt lide Uno, fordi man slapper sådan lidt mere af og... Ups. det er et spil, man kan slappe af til, og lige så stille bare sådan tænke, hvorfor jeg vinder med den her person, mens den giver en 120 kort. Nemlig. Nemlig. Man tænker virkelig på livet lige, når man begynder at spille det. Ja. Nej, der må man spille mig over, hvor jeg bliver trist. Tænk lige på andre end dig selv.
det var bedre. Tak. Ja, sådan der. Ja, cool. Ja, så klog. Sådan der, godt gået. Nu skal du ikke lægge nogen toer ned. Tak. Godt. Jeg var lige ved at være bange. Jeg var lige ved at være bange. Jeg var lige ved t-shirtbukser. Igen. Eller, jeg aldrig nogensinde. Jeg har aldrig nogensinde taget bukser. Måske ingen lidt, måske ingen lidt. Lige det sidste. Ja, Kasper, det behøver vi. Det er meget, meget frygtelig barndom. Ja, Kasper, det er okay. Alle har tisset i bukserne. Alle har tisset i bukserne som 25 år. Eller noget. Ja, jeg tror, hvis personen bliver rigtig fuld, så tror jeg godt, det kan... Ja, tisser i bukserne. Nej, Kasper, du skal ikke tisse i bukserne. Det er for sent nu. Typisk. Tak for det. Vi kan gøre det, Kasper. We can do it. We can do it. Og du lægger den blå ned, ikke? Og husk Uno. Godt. Så der er ikke bare klog. Oh shit. Okay. Kasper, læg dit røde kort ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Ah! Okay, tag et ekstra kort. Godt. 100 point. Kom nu. Tæt på. Vi skal bare have sådan 10 runder mere, Kasper. 10 runder mere. Op på 200 point. Vi skal vinde en Uno. Det er det vigtige lige nu. Vi har ikke vundet en Uno endnu. Det er derfor, vi har købt Uno. Oh, det er for at føle, at vi vinder. Min forældre er sådan, Emil, hvorfor du vågen på land, ikke også? Jo. Så siger jeg, mig og Kasper, vi sidder op hele natten for at vinde en omgang Uno. Nemlig. Ja, for robotterne kom, og så ødelagde de Uno-stemningen. Ikke også? Er det ikke det, man skal sige? Hvorfor gør vi det her? Hvorfor skifter vi farver hele tiden? Jeg kom til at trykke på dobbelt. Fordi så kan du tage et ekstra kort væk. Det er altid godt. Det er stadig de kort, som man skal gemme til sidst. Nå ja, det er du måske lidt ret om. Det er måske de bedste kort at have til sidst, men det er lige meget. Så den der, så den der, kom nu, 4, jeg har en 4 til. Fuck dig. Hvad skal jeg vælge? Sådan der, jeg fandt ud af, hvad jeg skulle vælge. Holy smokes. Sådan der. Hvorfor er det ikke min tur? Kort. Kom nu, min tur. Hvorfor er det ikke min tur? No. Okay, det er en 7, du har der. Ja. Godt, Kasper. Nå. Oh, fuck. Nej, men det er stadig grønt, så det er vel okay. Du har 4, Kasper. Bare læg den lige ned. Det kan jeg jo ikke. Jeg skal lægge den der ned. Okay, du kan bare gøre det der. Oh, fuck. Jeg skal bare have en blå. Åh, ja, jeg fik en Fuck. Ham der, han er ikke. Nej, det er løgn. Yes. Det gik. Du skal have ham der nakke. Fuck. Og du må ikke engang lægge noget allerede. Det er løgn. Vi ved allerede. Perfekt. Det er meget stressende, det her. Ja. Jeg troede, Uno skulle være en afslappende spil. Jeg føler fandme, at jeg skal til at halshugges. Nej! Kasper, for fanden der. Jeg får snart hjertestop. Jeg har 10. Åh, kæft, Kasper, det er jo forfærdeligt, det her. Læg en blå 4 på. Eller noget. Du skal bare... Ja! Yeah! Fuck! Ja, du kan godt lægge den ned, jo. Du har. Ja. Wow. Hvad for en farve? Grøn. Grøn, det er det, som du også har flest af. Du skal have en gang. 8! Oh, jeg lægger en X-A på. Det tror jeg ikke, det gør det. Nej, fuck. Du lavede 8 kort om til 4. Jeg troede, det var rigtig sejt. Oh my god! Ja, Kasper, er du så? Nej! Det her spil er simpelthen så lort, mand! Det giver ingen form for logik! Det skal.
Kasper. Fuck min life, man. Læg den ned for helvede. Mit liv var kedelig indtil den dag, hvor jeg fik Uno. Alting jeg gjorde fra den dag. Det er længe siden, jeg grinte så meget af en spil, altså. Det her, det er bare ikke sådan et spil, man burde grine af, for det er fucking mærkeligt at grine af. Ja. Yeah. Altså prøv at tænke, hvis en person bare kommer ind ad døren og bare siger sådan, du bliver fucking flækker grin over et spil Uno. Ja. Yeah. Altså, hvad er det galt med dig, Kasper? Hvad fanden er det galt med dig, Kasper? Det sagde min søster allerede, da jeg kom over til hende. Nej, du har Uno, Vicky. Ja, Kasper, det er for, der står 5 til 10 år. Kasper, det er for små børn. Du skal ikke ødelægge min barndom, Vicky. du er ude og købe ind, ikke? Med dine forældre, så du ser sådan i et vindue i sådan en legeforretning, sådan Uno, sådan du var. Uno! Vi skal have Uno. Jeg fik ham. Godt gået. Den bitch skal ikke rode med vores Uno. Jeg mangler kun den der, kapsa, du kan godt, NEJ! Fuck. Hvorfor skal det altid være mig? Det var dumt, jeg spillede, det var morsomt. Det er simpelthen så dumt, man. Godt, kom nu. Nej! Du har grøn, godt, grøn. Ja, hvis du bare lægger en grøn på, Perfekt, vi vinder. Det samler jeg ikke, fuck dem. Det gjorde han ikke. Ja! Det gjorde han ikke, Kasper. Virtuelt high five. Ja, high five. Op på skærmen. Ja, jeg smadrer min skærm, jo. Oh, fuck. Sådan der. Uno nu med en skæv skærm. Eller flink skærm. Ja, min skærm har lidt hul i sig. Nej! Okay, to. Okay, hvor uheldig kan man være for 2 plus lige fra start af. Det kan bare være start op. Læg etteren på, det er godt. Ja, jeg gemmer de der, hvis der skulle komme en eller anden. Det er nok en god idé. Fuck. Læg nieren på. Rød nier. Det der kunne du også, selvfølgelig. Grøn, måske, eller? Jeg har grøn lige. Jeg har kun én grøn, men det er den. Hvorfor gjorde du det? Rød. Hvorfor gjorde du det? Du skulle bare lade være. Rød. Han ville alligevel have gjort det her. Bum. Hold nu op! Bare rolig, Kasper. Det her, det er en god idé. Kasper. Bare stol på mig. Se, Kasper. Var det ikke godt gået af mig? Nej, det var ikke. Jeg har ikke nogen blå. Så kan du lægge din firkort ud. Yay. Hvor dum er du lige, mand? Prøv at se, hvor mange kort vi mister. Jamen, det er nogen, der skal bruges til sidst. Men du valgte rød. Ja. Fuck det dig, altså. Jeg bruger tid på vores kort så langt ned, så du bare sådan, fuck det, jeg er det. Gud, er det mindste lige samarbejde for helvede. Jeg troede, vi skulle være venner i jer nu omgang. Nej, så... lige nu, altså, modarbejder du mig. Det er som om, du kæmper lige nu, modarbejder du mig så voldsomt. Jeg prøver... Du hjælper ikke. Prøv at se, nu har vi lortekort tilbage. Det er tydeligvis godt nok for Mr. Kasper. Det er ikke noget med det, jeg gør for... Mr. Kasper, dæmon. Det er meningen, at vi skal samarbejde, og du samarbejder overhovedet ikke. Nu har vi lortekort, nu har vi kort, som vi slet ikke kan bruge. Sådan der. Det fik vi godt kort, sådan der. Jesus fucking Christ, man. Ja, vend den om igen. Tusind tak for... Ja, Kasper, så trækker du et kort. Det var meningen, vi skulle stoppe denne her. Kasper, det er okay. Det burde bare være sådan... Jeg har kun røde lige nu. Det her burde bare være sådan, som folk sådan afgør krige sådan. Bare spil en gang Uno sammen med din fjende, så skal det nok. Hitler og alle dem der, de skulle bare spille Uno. Ja. Og så... altså alle ville synes, det ville være unfair til sidst. Også dem der vandt, de ville stadigvæk have sådan, at spillet fucking unfair. Fuck, det er lort. Kasper, du er vores eneste håb. Sådan der. Put den på, Kasper. Hvis du putter 7'eren på, så ville det være rigtig godt. Hvorfor? Fordi så kunne jeg også lægge den på. Det kan du stadigvæk. Hvad? Læg 7'eren på nu. Læg 7'eren på. Hvorfor? Kasper, gør det. Fuck dig.
I fucking røvhul, Kasper, jeg hader dig. Vi kunne have haft det så godt sammen, Kasper. Nu ødelægger du det mere. Virkelig, den fuck. Fuck, Kasper. Så send Infinity, det fordi du ikke samarbejder. Det er ikke derfor, Kasper. Det er derfor. Okay, vi er tabt. Hvis vi har ligget den der ned, og den rød. Ja, måske skulle bare lagt en syver på, Kasper. Vi ville have vundet, hvis du bare har samarbejdet. Du skyder skylden på mig, Kasper. Ja! Yeah! Vi havde den perfekte hånd over hovedet, og så skulle du fuck det op. Jeg har to hænder, og de er okay begge to. Nej, de er ikke. De er grimme begge to. Du har ikke set mine hænder. Jo, jeg har. Nej. Jo. Nej. Jo. Det ikke af, hvad jeg ved. Jo. Det ved jeg okay. Godt, du ikke ved. Du ved ikke, hvem der står op og kigger igennem din vindue, nu ligger og sover. Jeg gardiner. Eller jeg mener... ikke noget. Jeg gardiner for, Kasper. Du burde ikke kunne kigge ind til mig, mens jeg ligger og sover. Hvem siger ikke, jeg har ryggen syg? Vi skal have... eller ryggenbriller. Du ved... noget. Ja. Ja. Ej. Jesus Christ. Lad os bare holde den sådan op. Hvor fanden er Kasper det så? Okay, så håber vi, han er bare. Fuck. Nej. Lad os håbe på, det ikke er... og det samarbejder du rigtig, rigtig godt. Det må jeg... ja, ja. Det burde være sådan en parterapi for sådan nogle forskellige sådan noget. Så bare sådan... det er rigtig godt. Sådan der, det er... og godt, Kasper. Godt. Ja, jeg hulde. Du skal kalde alle dem der... nej! Fuck da dig! Øj... og selvfølgelig skal du da nå til at være god. Godt, Kasper. Vi skal kalde dem ud, hvis de er nogle røvhuller. Fuck, Kasper. Vi kom nu for helvede. Vi lader os nu vinde. De kan godt mærke, de ved tabe, så skruer de bare op for sværhedsgraden. Så, jamen, vi ved jo faktisk ikke, om computerne har et bestemt kort, eller om det er bare sådan random. Så yeah. Der gang sådan, når nu skal jeg bruge rød. Okay, du har to grønne, og jeg har flest gule. Ej, det der var fandme godt, Kasper. Fuck, Kasper. Det var ikke godt. Det var ikke godt, det der, Kasper. Wow, nej, det var det ikke. Det var et skridt tilbage, Kasper, det der. Det må jeg indrømme. Det du har ikke det, jeg havde forventet. Mm, det havde jeg heller ikke. Det havde jeg heller ikke. Play. Kom så. Ej, Kasper. Ej, Kasper, altså, ej. Altså, vi ville ikke have kommet til den her runde endnu, hvis vi havde taget den der med, at vi skulle tage ting op, indtil vi kunne ligge ned. Jeg er glad for, at jeg slog den fra. Så ville vi stadig være i første runde. Ja. Sådan der. Kasper, nu. Åh, oh, fuck. Du kan tage den. Ja, yeah, Kasper. No. Oh, no. Oh, shit. Det er din tur igen. Nej, jeg kan ikke lægge den, Dennis. Bare tage Uno, sådan der. Tag den. Kan du ikke lægge på? Perfekt, Kasper. Godt gået. Jeg kunne ikke trykke på Uno, bare fordi den kommer. Vil du lægge den her ned? Ja, jeg det vil jeg gerne, men jeg vil gerne lige trykke på Uno, før det sker. Det er virkelig irriterende. Vi skal have den grøn. Og jeg skal have 8 kort op. Prøv at tænke, hvis han havde 4, så ville det bare være fedt. Godt gået, Kasper. High five. Vi gjorde det, Kasper. Vi vandt. Vi endelig vandt det om 5 uger. Efter... ja, jeg steg i level, ja! Jeg steg også i level. Hvad er det for et level, er du på? 5. Jeg er på 4. Så er jeg stadig nu. Vi skal have en meet op til level nu. Leaderboard. Er der en leaderboard? Er der fucking leaderboard? Er der en leaderboard? Åh, det...
For jeg er på top 7.116. Jeg er på top 9.642. Tror du, hvis jeg scroller nok med... Nej, weekly. Vi vil gå på den weekly. Hvorfor kan man ikke se ens vinder? Det er sgu da det, der er mening, mand. Nej, det her det er mellem alle players. Det er meget competitive. Ja. Nå, alle sammen. Tak fordi I så med på Uno. Jeg ved ikke, om I vil se mere af det, eller om det er røvsygt. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Altså, det må jeg så indrømme, selvom det er så mærkeligt og halvdårligt og sådan, så synes jeg faktisk, det er sjovt. Så I må have en pragtfuld dag, jeg spiller sammen med Emil. Så jeg husker at like, subscribe, tjek hans kanal ud, så I må have en pragtfuld dag. Farvel. Vil du sige noget, for at slukke? Spil Uno, om så det er fysisk eller computer. Fysisk. Det var Emilie store ord, så farvel.